første kapitel. Jeg stod og rev i dørhåndtaget til toilettet på Continental Airlines flyet fra København til New York, da jeg mærkede noget på min højre side. Kan de ikke læse her? Jeg vendte mig om og så på den lille mørkhårede stewardesse. Jo, jeg kan godt læse. Så var det måske en idé at læse, hvad der står på døren. Jeg tror trådte et skridt tilbage og stirrede på døren. Jeg kunne ikke se, hvad der stod. Hvad står der? De kan måske ikke læse alligevel. Ikke uden briller. Så tag dem på. De ligger hen på mit sæde. Så var det måske en idé at hente dem. Hente dem, jeg skal på toilettet. Hun målte mig med øjnene. Hun lignede en strømmer i den mørkeblå uniform. Er der andet i vejen? spurgte hun. Så gik hun. Jeg gik hen til mit sæde og fandt brillerne. Så gik jeg tilbage og læste, hvad der stod på det blå skilt, de havde klistret hen over toiletdøren. Please excuse the inconvenience. This laboratory is temporarily out of use. Jeg vendte mig mod det andet toilet. Occupied. Jeg havde et problem, som ikke ville blive ved med kun at være mit. Der var et toilet, som virkede tilbage på flyet. Det var flere timer siden, kun 10 minutter efter at flyet var lettet fra København, at en stemme annoncerede, Continental Airlines beklager, men de første toiletter i flyet virker ikke. Alle passagerer skal bruge toiletterne bagst i flyet. Indtil jeg selv fik problemer, havde det givet mig stor tilfredsstillelse at se førsteklassepassagererne klasse stå i kø til anden klasse passagerernes toilet. Jeg kunne se ubehaget i deres ansigter. Afmagten over, at hverken deres rigdom eller deres status kunne skaffe dem et toilet, der virkede. Og erkendelsen af, at når toiletterne er tilstoppet, er alle lige, og ingen er mere lige end andre. Nu var turen kommet til mig. Det toilet, jeg troede virkede, var tilstoppet. Der var kun ét tilbage. Jeg begyndte at svede. Der var over 300 passagerer med flyet og omkring tre timer til York Lufthavn. En stemning af katastrofe begyndte at brede sig i mit mellemgulv. Endelig gik døren til det eneste fungerende toilet op. En mand på størrelse med toilettet kom ud. Hvordan han var kommet ind, gik over min forstand. Måske havde kabinepersonalet presset ham ind i det firkantede rum, og nu kom han ud i samme form. Han maste sig forbi mig. Jeg måtte stille mig på tæerne og trække vejret dybt ind. Alligevel kunne jeg ikke undgå at blive trykket hårdt mod den modsatte toiletdør af hans mange kilo kød. Han svedte kraftigt og fik tørret en del af sveden af på mig. Flad som et knækbrød skyndte jeg mig ud på toilettet, låste døren og vendte mig om. En bølge af lettelse strømmede gennem mig. Jeg løftede sædet. Jeg lukkede det igen. Jeg skyndte mig ud til personalet. Toilettet skylder ikke ud, vi ved det. Det er det sidste, der er. Vi ved det. Men hvad skal jeg gøre? Brug det. Jeg brugte det. Da jeg var færdig, stod der tre i kø for at komme ud på det. Når de havde brugt det, var katastrofen rykket nærmere. Jeg skyndte mig hen til mit sæde og spændte sikkerhedsbæltet, så vendte jeg mig mod min sidemand. Det var ikke længe før alle toiletter er tilstoppet, sagde jeg dommedagsagtigt. Han svarede ikke. Han og hans kammerat ved vinduet havde ikke været på toilettet, siden flyet lettede. 5 timer og 50 minutter uden at spørge mig, om jeg ikke ville rejse mig, så de kunne komme på toilettet. 6 timer i samme stilling og ikke antydningen af smerte i deres ansigter. Jeg betragtede dem indgående. De måtte være bygget på en særlig måde, som egnede sig til lange flyveture. Der var noget heroisk over dem. Min sidemand havde ikke fået så meget som et tik da jeg fortalte om de tilstoppede toiletter. Han havde ikke engang nævnt det til sin mand. Det var noget af det mest hårdkogte, jeg har været ude for. Jeg så mod nødudgangen. Der var 12 rækker hen til den. Hvis emergency begyndte at blinke, ville jeg ikke have en chance. Ved flystyrt er det kun de passagerer, som sidder nærmest nødudgangene, der har en chance for at overleve. Den firkantede mand fra toilettet sad ud for nødudgangen. Jeg så for mig, hvordan han satte sig som en prop i den og spærrede vejen for alle andre, mens flyet med de tilstoppede toiletter sank mod Atlanterhavets bund. Flere og flere skulle på toilettet. De stod i kø ned ad gangen. Jeg så ikke længere på dem som mennesker, men som opretstående tarmsystemer. Om lidt ville alle vide, at toiletterne var tilstoppet. Nogen ville gå i panik. Jeg var en af dem. Jeg skulle aldrig være taget med Continental. Jeg havde valgt selskabet, fordi billetterne var 1000 kroner billigere end hos SAS. Nu vidste jeg hvorfor. Det ville ikke være længe før toiletterne gik over deres bredder. Det ville kun være kaptajnen og hans kopilot, der sad i sikkerhed bag kabinedøren. Men presset mod den ville stige, indtil den ikke længere kunne stå imod. Jeg kunne ikke lide det. Jeg kunne virkelig ikke lide det. Jeg skulle aldrig have sagt ja til den opgave. Men jeg havde sagt ja og nu kom Nemesis. Jeg skulle ende mine dage i et tilstoppet flyvende lokum. Mig, der aldrig havde kunnet dele toilet med fremmede ligegyldige, hvor i verden jeg var. Mig, der under en landskamp i parken havde stået i en 100 meter lang kø til toilettet, med en blære, der var ved at eksplodere. Og da jeg endelig nåede frem, blev klemt inde mellem to kæmper, der pissede som tyre. Jeg kunne ikke presse så meget som en dråbe ud. Så gjorde jeg omkring, og gik med en vinende smerte i mellemgålet ned langs køen og videre ned ad trappen og ud fra stadion og op mod Østerallé, hvor jeg var sikker på, at jeg ville eksplodere, dø af sprængt blære, ikke noget smukt syn og ikke godt...